Yes, hej alle sammen. Min præsentation hedder VP Core, hvor er vi på vej hen? Og det handler egentlig om, at jeg for noget tid siden blev inspireret fra en meetup, jeg var til, om at vi gennemgik alle de her makeblocks, der var på WordPress, make WordPress org core. Og mange af dem, som jeg var i gruppen med, kendte ikke rigtigt til de her blocks, men der var samtidig rimelig stor interesse for dem. Så jeg tænkte, at jeg vil lave en præsentation omkring, hvad er det egentlig, at der er sket på bloggen, og hvad er det, vi kan forvente i fremtiden. Så kort omkring mig. Jeg hedder Patrick Hesselberg. Jeg er WordPress-udvikler inde hos Pyte.co. Jeg er uddannet web- og multimedieintegrator, og jeg har en stor interesse inden for data, integrationer og automatisering. Jeg har lavet små patches til Core og andre plugins, som jeg regelmæssigt bruger. Jeg har lavet mit eget theme og er plugin author. Jeg har arbejdet med WordPress i 3 års tid, og jeg arbejder primært med plugins, der integrerer med vores temaer. Så Make WordPress org Core står egentlig for Make WordPress Core. Og det er egentlig blevet oprettet til at give os udviklere bedre information omkring, hvad er det egentlig, der sker i Core i øjeblikket. De har gjort rigtig meget i de seneste år på at få flere og flere involveret i den her proces. Blandt andet er de gået for IRC som primært chat-kanal til at gå hen på Slack. Og de har også gjort det mere synligt for, at udviklere kan finde ud af, hvordan er det, jeg kommer i gang med at contribute tilbage til Core eller lave plugins og themes. Så hvis vi går tilbage til 4.3, så vil jeg gerne lige gennemgå kort, hvilken info vi fik fra Core-bloggen der, og hvad der egentlig er sket i den nyeste WordPress Core-version. Der har været nogle editor improvements, særligt på mobil. Der har været ændringer i forhold til list tables, optimering af fonte og bedre respons altså på mobile enheder. Accessibility, nu bruger vi H1'er forskellige steder i stedet for H2'er. Better passwords, så stærke passwords er valgt per default. Og faktisk under install-processen skal man faktisk tjekke en lille checkbox, før at man kan bruge et svagt password som den første bruger. Og nye brugere, man opretter. Hvis man ikke skriver et password, så er de per default stærke passwords. Og en af de andre store features var site-ikon, som giver dig mulighed for inden for administration at definere farveikoner på dit site og touch-ikoner, samt giver den filter til theme authors kan gå ind og redigere de her ting. Derudover så er det også en rimelig fed feature i customizer, som viser, hvordan kommer det egentlig til at se ud på mit site op i toppen af browseren. Der har været optimeringer i forhold til customizeren, særligt at menuen kom ind under customizer. Optimeringer i forhold til multisites, alle de her børnesygdomme, der er fra VPMU, og ellers bare generelt en bedre standardisering. Kommentarer er nu ikke længere slået på. Kommentarer er nu slået fra per default på pages, og der er oprettet en singular POP, som egentlig er en mix af single POP-templaten og page POP, så egentlig bare et single post-object, single post-element. Og derudover har vi også fået et samlet overblik over de større features, der er røget ind i WordPress Core. Derudover har de også en this week en core med mere nede i detaljer omkring hvilke tickets er der egentlig blevet løst og hvilke change sets har der været i forhold til ændringer i selve koden. Så tilbage i 2013 i WordPress 3.8 blev MP6 introduceret som et projekt, der hedder Features as Plugins, som går ud på, at i stedet for at gå ind og lave en patch til Core, så udvikler man først et plugin, som senere bliver merged ind i Core.
Og siden da har der været flere plugins, som er røget ind i Core på den her måde. Blandt andet den opdaterede version af Prestis, User Session Manager og Widget Customizer. Og en af fordelene ved at gøre det her, det er simpelthen at give mere tid til at lave et færdigt resultat. Det giver også flere brugere test med, især på grund af, at der er rimelig få brugere, som går ind og tilføjer en patch i sin WordPress Core. Hvorimod der er flere, der kan finde ud af at installere et plugin. Når pluginet så er færdigt, så er der så en proces i forhold til, at det her plugin bliver lavet om til en patch til Core. Og inde under Make WordPress Core Features as Plugins, kan man se, hvilke feature plugins, der på nuværende tidspunkt er i gang med at blive lavet. Man kan se Project Lead, Status, Slack Chats og tags og status i forhold til, hvor er de egentlig henne i processen. Development betyder, at de er i gang med selve udviklingen af det. Der er også en liste over de features, der allerede er landet i Core. Mange af dem er der måske ikke mange af, der ved, har været feature plugins, men de er altså opstået sådan. Som jeg nævnte før, Prestis var en af de store her, eller Focus, eller Widget Customizer. Nogle gange bruger de også midlertidige hook, så plugins kan gå ind og overskrive funktionalitet og teste op mod trunk-versionen, som er master-versionen af WordPress. Derudover er der også en liste over inaktive features, og der kan være flere grunde til, at features er blevet inaktive. Det kan være på grund af manglende interesse eller feedback, eller generelt bare interesse for core-udviklerne. Men de kan danne et rimelig godt grundlag, hvis man har brug for den her feature, og i stedet for at bygge den selv, starte op på noget af det her. Blandt andet har jeg selv eksperimenteret med frontend-editoren, som jeg faktisk blev meget positivt overrasket over, men den er stadig ikke der, hvor den kan ryge i Core endnu. Så nogle projekter her, som er inaktive, de bliver enten forket, altså der er andre, der tager imod projektet og laver om på det, og andre går bare i stå, indtil at der er nogen, der samler dem op. Så det, jeg nu vil gennemgå, det er nogle af de features, jeg har holdt øje med på Core-bloggen, og hvad vi egentlig kan forvente at se, at der kommer i Core, og hvad vi kan forvente at se, at kommer i WordPress 4.4. Så det første er Shortcake, eller Shortcode UI, som er lige nu bliver udviklet som et feature plugin. Det giver mulighed for at tilføje UI til sin shortcodes. Det gør det nemt at tilføje og redigere i sin shortcodes. Og så tilføjer det her UI frem for den her BB-code-ish syntaks, som shortcodes på nuværende tidspunkt har. Hvis I ikke kan huske, hvordan en shortcode ser ud, så er det sådan her. Et af de formål med shortcodes, det er, at de skal give noget funktionalitet inde i selve editorfelten, uden at man behøver at skrive HTML. Men det kan hurtigt komme til at ligne HTML for en end-user, især hvis der kommer for mange attributter ind i selve shortcoden. Det, der så sker med Shortcake, det er, at det derimod giver en bedre oplevelse af, hvordan det egentlig kommer til at se ud. Det minder lidt om de her O-embeds, på samme måde som YouTube og Facebook bliver embeddet direkte ind i editoren, så gør Shortcodes det nu også. Og når man så trykker på selve shortcoden der, så åbner den så en ny frame, og den frame kommer så med de attributter og det content, som udvikleren har valgt at lave den her shortcode. Det, man gør, det er, at man trykker Add Media, Insert Post Element, hvor man får en liste over alle sine shortcodes, som er kompatible op imod Shortcake. Andre plugins har indtil nu gjort det en smule anderledes i forhold til at tilføje en knap i editoren, og der er faktisk lidt blandet holdning omkring, om man skal tilføje nye knapper ind i editoren, eller man skal blive ved med det her Add Media-agtige
Inset Post Element. Det gør det mere overskueligt, og der bliver ikke lavet lige så mange fejl ved den her proces, hvorimod at den gamle proces med at skrive ren kode ofte kunne resultere i nogle rimelig øvre resultater. Forhåbentlig kan det også hjælpe med at udbrede shortcodes endnu mere, og opfordre folk til at bygge dem ordentligt. Så derudover så er der også en anden proces i forhold til shortcodes. Måske har nogen af jer lagt mærke til, at de seneste WordPress-sikkerhedsopdateringer ofte har resulteret i, at en shortcode har været usikker, og faktisk er en for ikke så for lang tid siden resulteret i, at flere sites stoppede med at virke, fordi de helt droppede den funktionalitet. Og der er andre problemer med shortcodes. Det er, at de er besværlige at parse i forhold til, at de kan indeholde ren HTML. De er dårlige i forhold til performance. Og så er de alt for fleksible. De bruges stort set til alting fra en lille ad i dit indhold til at bygge hele dit indhold i form af en page builder, blandt andet. Så der er blevet foreslået nye måder at skrive shortcodes på. Spørgsmålet er så, om man vil adoptere de her nye måder at skrive dem på i forhold til at være kompatible bagudrettet. Så det er en kompatibilitet kontra sikkerhed, vi egentlig kigger på her. Det roadmap, der så er lagt ud, det går over 3-4 releases, der så giver tid til de her plugin authors til at opdatere deres kode til de her nye shortcodes. Men om det rent faktisk sker, er et godt spørgsmål. Det er et potentielt roadmap, og et af problemerne også er, det er den her bagudkompatibilitet, som WordPress nærmest lever under. Men plugins bør helt klart være opmærksom på de her ændringer til shortcodes, og vi kommer helt klar til at høre mere om det i fremtiden. Det næste er OEmbed, som er nogen, der tænkte, at lige nu embedder WordPress YouTube, Twitter og Facebook. Hvorfor skulle man så ikke kunne embedde sin egne link? Så det OEmbed-pluginet gør, det er at gå ind og forvandle WordPress til en OEmbed-service. Og det er lidt en måde at forvandle de her kedelige links til lidt en teaser. Jeg ser det lidt som links on steroids. Det fede ved det, er, at det ikke kræver noget konfiguration, så det virker ud af boksen, og det trækker samtidig også indhold ud fra dit site samt dit site-icon. Og lige pt. Er der en feature, plugin merge proposal, som betyder, at de mener, at vi der, hvor at vi siger, at vi er klar, og det er klar til at blive merged ind i core, og personligt forventer jeg, at den kommer ind i Core i 4.4, fordi den har fået god feedback, især for Core-udviklerne. Og det er en såkaldt shiny ny feature i ren WordPress-filosofi. Ingen options, og det virker bare. Der har været lidt blandet mening omkring customizeren, men der er ingen tvivl om, at den er kommet for at blive. Det components team, der arbejder på customizeren, er sindssygt aktive. Og lige pt. Er der faktisk 3 customizer bygget som de her feature plugins. Så det de gerne vil, det er væk med den her safe and surprise. Væk med theme options, som Steffen også nævnte i går, så bliver ens tema altså ikke accepteret på wordpress.org, hvis man bruger theme options. De skal altså ind i customizeren i stedet for. Personligt har jeg brugt customizeren alt for lidt, men det er en af de mere moderne WordPress API'er, og det er sindssygt nemt at bruge. Her er der så lagt op til et roadmap over de næste 2 år, og de har rent faktisk lagt en plan frem til version 4.9, så kommer til at fokusere på performance og preview. Så nogle af de features, der er i customizeren, vi kan forvente at se fremadrettet, det er det, der hedder parsed refresh, som betyder, at customizeren egentlig kun opdaterer den del på siden, som skal opdateres frem for at lave et helt fuldt page load.
Vi kommer til at se responsive previews, så man også kan tilgå customizeren fra sine andre devices end en desktop. Transactions, som egentlig skal være en ny kode i forhold til den her transaktion til frem og tilbage fra sitet og til customizeren. Concurrency, som betyder, at man kan gå ind og låse sin customizer, præcis som vi kender det for posts. Revisions, der kan gå ind og gøre det muligt at tilføje draft-versioner fra sin customizer, eller rulle tilbage, eller sige, at den 1. januar skal nogle ændringer i mit tema opstå. Så vil de derudover også gerne kigge på theme install, så man installerer et tema direkte for customizeren. En new user experience eksperimenter, som går ud på at enten at lave en form for wizard eller en lille guide, der fortæller, hvordan er det egentlig at end useren skal bruge customizeren. Kommer til at fokusere på touch, og så kommer de til at have en hel version, hvor at de bare lytter på udvikler feedback gennem tiden. Og i 4.9 vil de så prøve at implementere det her new user experience baseret på feedback for eksperimenterne, de har lavet, samt den her test på en guided wizard. Derudover så hvert år så kommer der et nyt default theme i WordPress Core. Det er egentlig 2016 et simpelt starter theme, som man kan starte med eller bygge ekstra på. Og det er egentlig et ret godt udgangspunkt, fordi det følger mange af de her best practices i forhold til, hvad er det WordPress kan ud af boksen, og sørge for at escape sine data rigtigt og så videre. Det har set meget forskelligt ud. Christoph var inde på det i går i forhold til, at 13 og 14 var sindssygt forskellige, men ellers ligner 2016 altså en, der virker det som om de er tilbage til deres rødder og ligner egentlig bare en meget klassisk WordPress website eller blog. Det er baseret på det starter theme, der hedder Underscores, hvis I ikke vidste det. Og det er lige pt. Bliver det udviklet på GitHub. Det er altså ikke inde i Core, at man laver det her, som man har set før. For tilbage var der en periode, hvor de udskydede det her, de her default themes, så i stedet for i slutningen af året, kom de egentlig i starten af næste år. Men det ser ud som om, inden for i år og i forhold til sidste år, at det egentlig bare er begyndt at være en rimelig smooth proces. Så jeg regner personligt også med, at i 4.4 kommer vi til at se 2016. Så vi har taksonomier, og taksonomier er super effektive, men de er en smule begrænsede. Man har set gennem, altså selve taksonomi-tankegangen er, at man skal gruppere bestemte posts, og man har set, at nogle gange så har en taksonomi brug for lige så meget metadata, som en post egentlig har. Og derfor har man set mere de her post connections frem for at bruge en taksonomi til det. Så hvad jeg mener, det er, post meta er super, super nice, men term meta findes ikke rigtigt på nuværende tidspunkt i Core. Men tilbage i 2013 blev der så lagt et potentielt roadmap i forhold til at inkludere term meta i Core. Og det blev nævnt som meget potentielt, intet var rent faktisk sikkert. Og et af problemerne, det er de her shared terms, der er, og som blev introduceret tilbage i 2.3 faktisk. Så det har rimelig lang tid på bagen. Som nogen måske har lagt mærke til, så hver gang, at man skal som udvikler få en term, lave en get term for eksempel, så skal man altid bruge taksonomien, og det er simpelthen fordi, at lige pt, der er termer, det er to tabeller, som giver en masse joins og en masse bøvl. Man kunne have samme navn på en term, men det shared term så gør, det er, at hvis man har en kategori, der hedder Nike,
og en tag, der hedder Nike, så vil den, der så blev oprettet sidst, så oprettes i den, som en, et særterm. Og det gav så nogle problemer, efter man havde tænkt sig at merge de her to tabeller sammen, eftersom at dem, der ligger over som særtermer, de vil så få et nyt ID, hvis der er nogle plugins, der går ind og gemmer de her ID'er direkte i databasen, så vil det ikke virke, efter man har lavet den her ændring. Og det var egentlig det, mange plugins gjorde i forhold til termmeta. Det var at gemme det som en, gemme det som en option, eller bare bruge et andet plugin, der inkluderede termmeta. Her i 4.3 var den sidste version i forhold til det her roadmap i forhold til at splitte termerne. Jeg var egentlig meget overrasket over, sådan op til virkede det som om det var en kæmpe ændring, og ting ville smadre, hvis man ikke gjorde noget. Men jeg har ikke rigtig opfattet, at der har været specielt meget ramaskrig i WordPress-verdenen, og det er egentlig gået en del mere smooth, end man kunne forvente. Så nu kan vi kigge fremad. Det fede, vi har nu, det er, at det er bedre caching, mere simpel kode og et bedre API at bruge. Nu har vi faktisk også fået termmeta ind i Core, så det kommer også til at blive inkluderet for version 4.4. Så vi har fået termmeta ind i Core, og i fremtiden kommer vi også til at få et objekt, der hedder wp-term, som opfører sig på samme måde som et wp-post-objekt for eksempel gør. Så selve patchen er accepteret i Trunk. Vi kommer til at se den i 4.4. Term options kommer stadig til at virke efter den her ændring. Plugin, som lige nu selv opretter en wp-terms-tabel, bør opdateres, fordi at de ofte bruger nogle funktioner, som WordPress kommer til at inkludere fremadrettet. Og hvis de bruger en tabel, som WordPress kommer til at bruge, så tager WordPress egentlig højde for det her og bare opdaterer de ting i tabellen, som WordPress forventer. Men på sin egne sites, hvis man selv gør det her, laver termmeta, så skal de i hvert fald også opdateres. Så two-factor authentication er noget, som der er blevet set rigtig meget på de seneste år, uden for WordPress-verdenen, godt nok. Men der er nogen, der prøver at komme den her problematik, altså i forhold til sikkerhed og brute force på login-siden. Det kan alle, der hoster et site i hvert fald, nikke jer til, at det er et kæmpe problem. Så løsningen kunne være at bruge en two-factor. Det kan være på samme måde, som man har en Google Authenticator. Det kan være, at man får en sms med en kode, man skal indtaste. Og det er ikke populært at sige ofte, men det er egentlig lidt som en nem idé. Så tanken er, at man kan vælge flere måder, man gerne vil verificere sig på. Det kan være via e-mail, det kan være via en QR-kode, det kan være via verificeringskoder, som man opretter og kan bruge. Men derudover kommer det også til at blive et framework til andre plugins, der også gerne vil lave en two-factor authenticator. Og lige status pt, det er, at de aimer efter at komme i Core i 4.5. Så vi har også set en masse fokus på multisite de seneste år. Og en af problemerne med multisite på nuværende tidspunkt, det er, at den stadig har en del børnesygdom med sig fra WPMU-tiden, dengang den bare blev merged ind i Core. Hvis det var blevet lavet som et feature-plugin, som vi ser, at større features bliver lavet nu, så vil vi nok ikke have de problemer, vi har i dag. Men der er fortsat oprydning i forhold til koden. Der bliver introduceret en WP Network og en WP Site klasse i 4.4. Der bliver lavet generelle forbedringer og struktur. Vi kommer til at se meget mere network frem for site. Der var en gang, hvor multisite, det var blogs, så blev det site, og nu bliver det så network.
Og fremadrettet kommer vi også til at se en VP Site Query og en VP Network Query, som gør det nemmere at dele data på tværs af sites. Personligt ser jeg gerne, at der blev fokuseret på noget som domain mapping, som man kan det direkte inden for core i fremtiden. Og også rigtig gerne noget fokus på den her mix af, at lige pt. Kan man enten vælge, at alle ens WordPress sites under et multisite skal være subdomain, eller det skal være subdirectory. Så nogle gange kunne man godt tænke sig en mix. En af de andre store ting, der også er blevet snakket om, hørt rigtig mange spørgsmål omkring det i går, det er VP JSON REST API, som bliver en af de rigtig store ting i WordPress, når det endelig kommer. Så for at gå lidt tilbage igen, det er, at i 2013, der annoncerede Ryan McHugh den her post, som var i hans sommerferie. Der er et projekt Google kører, der hedder Google Summer of Code, som var Google, der giver penge til folk, som laver open source initiativer. Det gik så i gang med at arbejde på, der kom god feedback. Og egentlig version 1.0 var klar tilbage i maj 2014. Så lavede de en 1.1 og en 1.2. Og nu mener de, at den så skal merges ind, når version 2 kommer. Og lige nu er de version 2 beta 4, så de er efterhånden ret langt med det her. Så hvad der er sket fra version 1 til 2, det er, at det har været en kæmpe rewrite af hele pluginet. Og baseret på alle de erfaringer, de har fået og den feedback. Men meget af den funktionalitet, der blev skrevet til version 1, virker stadig i dag. De har gennem tiden aimet for at ramme i WordPress Core i 3.8, 3.9, 4.1 osv. Men nu ser det så ud som om, at det begynder at ligne noget. Så hvad at REST API'et egentlig tilføjer funktionalitet, det er, at hvis man går på sit domæne, /vpjson, så får man et dataformat ud, som giver rigtig meget info omkring ens WordPress-site. Det giver link videre til andre endpoints, der er. Og alt WordPress, alle WordPress-endpoints er inde i endpointet, der hedder /vpjson/vp/v2, og andre plugins kan også tilføje deres namespaces til det her. Se for eksempel WooCommerce/version 1.1 for eksempel. Og det gør altså, at man kan adskille det meget bedre fra WordPress custom eller fra WordPress funktionalitet. Det at /vp/v2 så giver, det er en liste over de WordPress features, som er. Blandt andet, hvis man vil have alle posts eller alle pages osv., alle billeder, så kan man få det. Så hvad betyder alle de her forkortelser egentlig? JSON er et læsbart dataformat. Det er bredt supporteret i forhold til sprog og operativsystemer. Faktisk så på nuværende tidspunkt, hvis man vil lave dataudveksling med et WordPress-site, kan man gøre det via XML. Og de mobile apps, som WordPress bruger, der er faktisk 40% af koden bare rent fortolker i forhold til XML, fordi det er så besværligt at parse. Hvorimod JSON er indbygget i alle mobile platforme. REST er en form for struktur, det er en metode, det er ikke en standard. Det kan for eksempel være, at man kommunikerer via HTTP. Det gør man bare via linket, og man behøver ikke at bruge andre services til det, blandt andet som man ser med SOAP, eller hvis man skal ned og snakke med en database. API er Application Programming Interface, som er data eller funktionalitet, som man nemt kan bygge ovenpå. Se for eksempel Settings API'et, Plugins API'et eller Widgets API'et, hvor man egentlig bruger den funktionalitet for at tilføje sine egne widgets blandt andet.
Og jeg ser meget det her dataformat som en avis kontra almindelig tekst. Hvis du har en avis, så er det ligesom det færdige produkt. Du kan ikke rigtig gøre noget ved det. Hvis du har teksten, så kan du få det ind på dit website, du kan få det ind på din apps, eller hvor du ellers vil bruge den tekst henne. Derudover kommer det også til at udbrede tanken om WordPress som en app-service i stedet for, hvor man gemmer alt sin data inde i WordPress, og så leverer man det bare ud til sin apps, infoskærm, eller hvor man ellers har brug for den her data henne. Så det, der sker nu, det er, at i 4.4, der har de oprettet en merge proposal for implementationen. Det vil sige, at meget af implementationen, mange af de klasser, mange af den funktionalitet, som API'et tilføjer, de kommer til at blive merged ind i 4.4. I 4.5 kommer alle endpoints til at blive at komme ind i core. Og hvad jeg kunne forestille sig, det var, at de fleste nok i 4.4 begynder at tilføje den her funktionalitet og gøre klar, men først rigtig ruller den ud til i 4.5. Hvis man derimod gerne vil bruge det nu, så kan man også bare installere det som et feature plugin, men det er i hvert fald noget, som kommer i starten af næste år, inden i selve core. Der er også mange, der mener, at det her er et af de største spring, WordPress Core længe har set. Så alle core committer skal ind og review det her kode, om det overholder alle WordPress standarder, WordPress filosofi, docs, performance, sikkerhed, men der er ret stor sandsynlighed for, at det kommer i core. Og jeg tror, det kommer til at påvirke den måde, at WordPress bliver set på som en platform, og den måde, at vi i dag bruger WordPress på, og hvordan vi bygger temaer på. Billeder og det her begreb om at være responsive på mobiler har altid været et problem. Man har set nogle fixes, men det er bestemt ikke blevet løst. Blandt andet på grund af, at det kan godt være, at det virker på en mobiltelefon, men du loader stadig et så stort billede her på sådan en lille, skærm. Og det er det, som Responsive Images vil prøve at løse. Og formålet ved det her plugin, det er at tilføje tre ting. Det er source set på billeder, sizes på billeder og image compression. Bedre image compression end WordPress har på nuværende tidspunkt. Det indeholder, det er logik til responsiv markup. De har kigget på det her image compression. Hvordan kan man egentlig nedskalere billedernes størrelse nok, og de har faktisk fået det ned på 50% mindre end hvad WordPress egentlig gjorde på nuværende tidspunkt. Dog kræver det meget CPU-kraft, så det er spørgsmålet omkring, hvor meget vi kommer til at se den her feature. Så det den også gør, det er at give mulighed for, at themes kan bygge videre på det her. Sourcet gør det smarte, at den fortæller, hvilke billeder er der egentlig til rådighed, og derefter kan man så sige, at browseren selv vælger det bedste billede ud fra den størrelse, som skærmen har. Det er også godt i forhold til man ser højopløsningsskærme, Retina på Mac, og ellers har man også set mange af de her high resolution screens, hvor den så vælger det billede, der så er større, og nedskalerer det. De fleste nyere browser understøtter faktisk allerede nu sourceset. IE gør ikke, men Microsoft nye browser Edge understøtter det. Og det der er, det er, at der er lavet to initiativer i forhold til responsive billeder. Allerførst sourceset og sizes, som det er den måde, at WordPress vælger at løse det. Man kan også gøre det via et nyt tag, der hedder Picture. Det er dog ikke understøttet lige så godt, og Image vil bare fungere ud af boksen i forhold til WordPress. Så lige pt. Så aimer de for 4.4. Igen, der er ikke noget nyt i UI, der er ikke nogen nye settings, og det virker bare ud af boksen.
I år 2015 også et ret spændende år i forhold til performance. Det drejer sig om, at tilbage i maj blev HTTP2-standarden godkendt. Og til jer, der ikke ved det, så lige pt. Kører vi på en HTTP-standard 1.1, som blev færdig tilbage i starten af 90'erne, tror jeg det var. Og siden da er der sket en smule, vil jeg sige. En af de største features, som i forhold til performance og HTTP2, det er den her tanke omkring server push, som betyder, at man lige pt. Så laver klienten et request, og venter så på at modtage noget. Lige nu, så hvis I var til præsentation i går om performance, så sender man en forespørgsel, 6 billeder, 6 billeder tilbage, 6 billeder, 6 billeder tilbage. Det tanken ved HTTP2 er at gå ind og sige, hvad har jeg egentlig brug for at få tilbage, og så få det tilbage som en stor chunk. Så det gør altså, at man får instant response, i stedet for at vente per request. I forhold til status af det her, det er, at Apache har et mod H2-modul, som er i alfa lige pt. Nginx vil supportere det senere i år. Og WordPress fokus har så været at fikse alle de SSL-problemer, der på nuværende tidspunkt er i core. Man snakker om at eksperimentere med, hvad man kunne gøre i forhold til, skulle man tilføje en add-theme support til ens tema, hvis man vil prøve det, og give non-concatenated JavaScript, som betyder, at i stedet for, at den laver alle filerne om til en kæmpe fil, så at have eventuelt 10 JavaScript-filer i stedet for. Det er noget, vi gør nu som en form for hack. Hack betyder ikke nødvendigvis, at ting bliver ødelagte. Det betyder egentlig bare, at man går ind og laver noget, bruger noget på en bestemt måde, som det egentlig ikke rigtig var tiltænkt til. Man kan for eksempel også se på Sprite som en form for hack. Så HTTP 1 versus 2 er noget, som der er et online eksperiment i forhold til et helt almindeligt WordPress-site. Hvad jeg kunne se, det er, at på HTTP 1-headeren svarer den på 850 millisekunder. På HTTP 2 svarer den på 850, og på HTTP 1 på 915. Det er så også fordi, at der ikke er særlig mange billeder og JavaScript-filer osv., men det er altså noget, som man virkelig vil kunne mærke på større sites. Det er også et interessant år, fordi at POP 7 kommer til at lande, og det ser ud til at være klar i november. De er i gang med en release-kandidat 4 nu, så vi er også ved at være tæt på. Hvis vi går lidt tilbage igen, så dengang at Facebook annoncerede HHVM eller hiphop-projektet, som var en måde at sige, i stedet for POP, så bruger vi bare C++ i stedet for, så vi laver alt koden om til det. Det gjorde, at det blev sindssygt hurtigt. Og WordPress Core valgte så også at lave noget om i selve kernekoden i forhold til diverse fejl eller andre ting, som ikke lige var supporteret i HHVM. Det er blandt andet en masse af de her extract-funktioner, der har været i, man blandt andet har set i eksempler for shortcodes eller widgets. Så det vil de så gøre det samme i forhold til POP 7. Det kan godt være, at WordPress er rimelig legacy i forhold til, at den supporterer helt tilbage til 5.2. Men til gengæld så emmer de altså også for at være supporteret på den seneste version. Så de vil være klar til, når POP 7 kommer ud, så man bør ikke være bange for at opdatere. Det kommer an på ens tema plugin selvfølgelig. Men selve WordPress Core ud af boksen vil være klar til, når POP 7 kommer ud i forhåbentlig november. Alle unit test, deprecations og andre warnings vil så blive fikset til den tid. Nogle af jer har nok opdaget, at en del af sites har spyttet en masse fejl ud i forhold til de her custom widgets.
Grunden var egentlig, at tilbage i 4.4, der havde man de her constructor styles. Constructor betyder, at når et objekt bliver instantieret, så kører den lige en funktion til at sætte det hele i gang. Dengang i 4.4, så hvis man navngav en klasse, det samme som en navngav en metode, det samme som klassen, så var det så dens constructor. Siden har man indført en construct metode i stedet for, og POP 7 kommer ikke til at understøtte den her POP 4 style constructor. Så det er rettet i core, men custom widgets får nok nogle fejl. Det er sådan noget, som man vil selv skulle gå ind og rette, eller theme authors og plugin authors også skulle rette for deres kode af. Men det er minimalt, hvor let arbejde der egentlig er i det. Så en lille opfordring i forhold til POP-versioner, så vil jeg opfordre alle til at opdatere til i hvert fald nogle af de nyeste. Det giver bedre sikkerhed, hvis der er nogen, der går op i det. De giver bedre performance, hvis man også går op i det. Så det er rimelig meget win-win-win. Så det vil så også hjælpe med WordPress til på et tidspunkt at kunne gå væk fra at supportere den her 5.2-version, hvis der er flere, der kommer væk fra det. Det er faktisk bare dumt, at WordPress bliver ved med at supportere den, men det er simpelthen, fordi der er en masse brugere der. Og hvis I tænker, at det er da ikke noget problem, så kan jeg sige, at version 5.5 har lige pt. Kun sikkerhedsopdateringer i forhold til POP, og 5.4 har lige stoppet security update. Så hvis I er på version 5.4, så er der altså ikke nogen sikkerhedsopdateringer længere. Så POP 7, ja tak. Det kan håndtere dobbelt så mange requests som før. Og det er der, hvor at du faktisk vil kunne mærke, at det går hurtigere. Så den her graf taler lidt for sig selv. Så 4.4 kommer til at blive den næste store WordPress-version. Og det er Wonderboy Music, en der hedder Scott Taylor, der står for den. Og et af hans store fokus er også at få ryddet op i Track, som er deres ticketsystem. Lige pt. er der 3500 tickets derinde, som mangler at blive besvaret. I forhold til gardening af ticket, så er han rimelig meget Superman inden for det. I 4.0, der stod han for 40% af alle tickets løste, ud af 712 i alt. Så det er rimelig, rimelig hardcore. Kan sige, tilbage i 3.5 blev der løst 554 support tickets. I 4.2, 612. I 4.1, 603. I 4.0, 712. Og til sammenligning kan vi sige, at jeg læste på Twitter, at på uge 6 af 4.4, der var de nået op på 995 commits og 821 closed tickets. Det skal altså sammenlignes med, at det er med et bundled theme i, men det bliver så ikke regnet ind i de her core tickets, fordi det bliver lavet på GitHub. Til sammenligning så var 4.1, den indeholdt 140 tickets, bare på grund af bundled theme. Der kommer også til at være en masse ændringer i forhold til struktur af filer. Mange af dem kommer til at blive mapper, bedre struktureret og dokumentation især. Så hvad han lige lægger ud med, det er, at der er ikke noget sikkert, der kommer i 4.4, men der bliver i hvert fald arbejdet på 2016, som vi i hvert fald kan se nu, højst sandsynligt ryger i core, responsive images, som nok også kommer i core, image flow, customized performance, HTTP 2, explanations, media widget, multisite og taxonomy roadmap. Så man kan sige, der kommer altså til at ske noget i fremtiden, og jeg håber, at jeg gav jer lidt et indblik i det, i forhold til Make WordPress Core-bloggen. Så tak fordi I lyttede.
Og hvis der er nogle spørgsmål til Patrick, så kommer jeg rundt med en mikrofon. Hey. Der er så et kæmpe arbejde i at stå for de her releases. Hvordan bliver de koordineret? Altså, kan du sige lidt mere om det? Ja, til hver release, der er en for core teamet, en der er committeradgang, kommer til at altså committeradgang, så de kan commit noget direkte ind i core, kommer til at stå for den her release, så de er det der hedder project lead på det, så selve projektlederen for at alt egentlig går til tiden, hvilke feature plugins der skal ind og hvad man egentlig kan nå, så det er dem der har hele ansvaret for at det hele egentlig går som det skal, og at de rigtige fokusområder, at der bliver løst de problemer. Ja. Så, yes. Ja, altid også. Tak, Patrick. Hvis ikke der er flere spørgsmål, så er Patrick i happiness bagefter og svarer på eventuelle spørgsmål herude. Så. Yes. Tak.